Hej sammen, drenge og piger. Mit navn er Andreas, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. I dag har mig og min ven Alexander lavet en helt ny serie, der hedder Alex og Andreas, hvor vi fortæller lidt om vores liv og laver nogle ting. Forskellige ting. Og i dag kører vi på løbehjul. Se selv her. Hej sammen, tak fordi I gad at se den her video. De her videoer kommer hver mandag, og I skal huske at nyde den her video. Farvel.